alle sammen. Ole fra Danske Itine. En lille vejrmelding herfra, en lille snemelding også. Som I kan se, så skinner solen, og det er helt fantastisk i forhold. Dertil, så ligger der altså sindssygt meget sne. Noget nær en meter pudder, så I har noget at glæde jer til, når I kommer herned. Sneforholdene er super gode, så yes, vi ses. Hej!